Også september måned, sidste år, da vi startede det her, hvor stifteren af Hit House, Paul Paris, også var til stede, der var det en sommeraften. Vi er utrolig heldige, og selvom der skulle komme en lille smule vand fra Aarhus, så gør det jo ikke noget. Vi vil da alle sammen gerne vandes lidt, så kan håret gro lidt mere. Nå, under alle omstændigheder, så er det jo en stor fornøjelse igen. Jeg var jo så heldig dengang at være med til at starte Hit House. Det var faktisk Johnny Reimer og Knud Ørsted og mig, der sammen med en fotograf, der hedder Per Dalsgaard, fik ideen til et blad, der skulle hedde Hit. Og så blev Paul Paris simpelthen så grebet af det her, fordi han havde pengene til at starte. Vi havde jo ingen penge. Det var bare nogle unge fløse, der fik en god idé. Så han startede både bladet Hit og lejede Avenyteatret af Stig Lommer, og så blev det til Hit House. Det var lidt historik, og det er derfor, vi står her i dag. Og derovre lige ude på siden af der, hvor der var Hit House, der er jo Kjeld og Dirch. Og det er Kjeld og Dirch, der er medarrangør også af det her event. Sådan, så er vi det på plads. Nu skal vi hygge os med musikken. Og der er jo en hel parade af grupper, der stiller op her. Nogle af grupperne, de har eksisteret lige siden, har måske ikke helt de samme medlemmer, og dog, der kommer faktisk nogle grupper her på scenen, der måske ikke har eksisteret helt fra dengang, men som faktisk har støvet samtlige medlemmer op. Nå, en af dem er på scenen allerede nu. De eksisterede faktisk i første omgang i hvert fald, nu eksisterer de jo igen, de står lige her, i første omgang fra 1960 til 1966, så det er virkelig grundrocken, der spiller ind her. Og det er jo en stor glæde for mig, at det var oppe på Tisvildeleje Badehotel, hvor jeg simpelthen en gang imellem, når jeg lige flytter ud fra Frederiksberg, jeg bor på Frederiksberg, når jeg lige flytter ud en gang imellem fra Frederiksberg, så er det i Tisvildeleje, jeg lige slår mine folder, hvis solen ellers skinner der. Det gør den meget ofte i Tisvildeleje. Ja, men deroppe, der var I inspireret af Javelins og alle de gode grupper, der var også i den periode. Og de var så igen inspireret af grundrocken med Little Richard og Elvis og sådan noget. Det kan I alle sammen høre her, når The Rocky Mountains starter op og giver den gas som en ordøver. Værsgo, venner. Well, I really believe it. Wop, bop, luma, bam, bam, boom, doody, doody, wop, doody, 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 ah, doody, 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 ah, doody, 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 ah, doody, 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 ah, doody, wop, bop, luma, bam, bam, boom. I got a girl named Sue. She knows just what to do. I got a girl named Sue. She knows just what to do. Well, she wants to the east. To the west, she's a girl that I like best to do the booty, do the booty, do the booty, Papa Luma, bam, bam, boom. I got a girl named Sue. She never just what to do. I got a girl named Sue. She never just what to do. When she rocks to the east, she rocks to the west. She's a girl that I like best to do the booty. Tak skal I have. Det var da dejligt at se så stort et publikum. For mig, gamle mand, der er blevet lidt ældre. Det var jeg ikke vant til på de små caféer, dengang vi spillede, men det er sgu da en ren fornøjelse, det her. Jeg tror, at jeg vil præsentere Tim Egholm på sologitar med et nummer, der hedder... Jeg var inde på 60'er Pigtråds fanklub siden i går, og der overværede jeg en lille disputats om, hvorvidt
Arthur Smiths Guitar Boogie var i familie med rock and roll. Der var en, der mente, at det havde ikke noget med hinanden at gøre. Vi mener, at det har noget med rock and roll at gøre. Og det giver vi en prøve på her. Well, hello, Josephine. How do you do? Do you remember me, baby? Like I remember you. Do you laugh and sing? Used to walk you home. I used to hold your hand. Used to use my umbrella, baby. But every time he'd win, he used to cry so much. He wants to cry his shame. Let's see some piano, baby.
baba, woo, woo, woo. Only people that to rock and roll. Ja, det er sindssygt varmt. Det er slet ikke det her tøj, man skulle have på i dag. Men det har vi. Jeg vil sgu da godt se dig i badehuset. Ja, men det er ikke sikkert, de andre har lyst til. For 30 år siden. Så nogenlunde desværre, der gik noget galt med pianoet. Der var pludselig ikke hul igennem. Somebody told me that her name was Bill. They do run, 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 they do run, run. My heart was still. Yeah, her name was Bill. And when she walked me home, they do run, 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 they do run, run. I knew what he was doing when she caught my eye. They do run, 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 they do run, run. Don't look to oh my, oh my. They do run, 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 they do run, run. Yeah, she caught my eye. Yeah, for my whole life. And when she walked me home, they do run, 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 they do run, run. I'm saving and you so fine. That you run, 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 that you run, run. Somebody's in her mind. That you run, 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 that you run, run. Oh, yeah, she looks so fine. Yeah, for my whole night. And when she wants me home, that
Desværre, mine damer og herrer, så tror jeg ikke, at vi har længere tid her. Vi bliver jaget væk fra scenen om et øjeblik af Jørgen Demilius.